Mit navn er Sofie Winkel Østergaard, og det her er modul 6 omkring kernefysik. Jeg vil starte med at forklare noget omkring halveringstiden ved hjælp af de her kulstof-14-kerner. Ifølge vores teori, så omkring halveringstid, så skulle halvdelen af kulstof-14-kernerne være henfaldet her omkring de 5.200 år. Men da der er tale om en stokastisk proces, så kan vi ikke sige noget for den enkelte kerne. Det vil sige, at hvis vi kigger på en enkelt kerne, kan den lige så godt henfalde her, som den kan henfalde her. Det vil sige, at jo flere kerner vi har, jo større statistisk nøjagtighed vil der formentlig være i det, at halvdelen vil være henfaldet inden det her tidspunkt, og halvdelen stadigvæk vil være kulstof-14-kerner. Det kigger vi på ved, at jeg starter med at lægge 10 og starter processen og prøver at trykke pause her. Lige den her gang passede det så faktisk meget fint, men der kan vi så se, at der kun er 4 af kernerne, der rent faktisk er henfaldet, og det dermed ikke passer med den teori, vi har i det, at der så skulle være 5. Hvis vi nu prøver at nulstille dem og lægge nogle flere kerner til, sådan der, og så prøver at starte processen en gang til, og pauser den ved halveringstiden, så skulle den statistiske nøjagtighed gerne være en del bedre. Pause her omkring. Ja, nu kommer jeg så til at trykke for sent, men selve teorien er, at jo højere en mængde af kerner vi har, jo større vil nøjagtigheden blive. Hvis vi nu kigger på halveringshastigheder, skulle det gerne være det samme, der er tilfældet. Hvis vi nu starter med bare en lille bit smule af kernerne og giver slip her, så er den statistiske nøjagtighed ikke særlig god. Vi kan se, at grafen er ikke særlig nøjagtig, og samtidig så ligger den, altså i forhold til vores teori, skulle halveringstiden ligge her omkring de 5.200 år, og den ligger en del senere. Hvis vi nu prøver at komme flere kerner ud, og ser hvad der så sker, kan vi se, at vi får nogle meget mere nøjagtige grafer, og det samtidig kommer til at leve meget bedre op til vores teori. Samtidig så kan man til at sige, at halveringstiden kan vi se, at grafen flader ud. Det vil jo så sige, at der er færre og færre kerner, der henfalder, jo længere tid der går. Det giver også rigtig god mening i det, at til at starte med sandsynligheden for, at jo flere kerner der er, jo større vil sandsynligheden for, at der er kerner, der henfalder være. Hvis vi har 10 kerner, vil sandsynligheden for, at 1 kerne henfalder jo være markant større, end hvis vi kun har 3 kerner. Så det giver også rigtig god mening. Hvis vi går herhen og kigger på måling, så starter vi med at plante 3, som vokser og vokser og vokser, og som lige om 2 sekunder dør. Yes, så snart træet dør, kan vi se heroppe på grafen, at så begynder procentdelen af kulstof-14-kerner at falde. Det giver rigtig god mening, da det er, at så længe træet er i live, så opretholder den produktionen af kulstof-14, og dermed bliver de kerner, der henfalder, erstattet af nye. Så vi pauser den der, sådan der. Samtidig så passer det til resten af vores teori med, at vi omkring de 5.200 år, så snart træet dør, skulle vi jo så se et henfald, der svarer til, at der skulle være sket en halvering omkring efter 5.200 år. Det passer så ikke helt nøjagtigt i det, at der går 5.870 år, men det passer så også meget fint med, at træet først dør et stykke henne. Ja, det var alt for denne gang.